Hej og velkommen til Minecraft, hvor jeg vil vise mit sådan lille luksushus, som jeg er færdig med, men jeg skal bare lige indrette det. Det er det her. Kan I lige se her? Gå lige indenfor her, så kan I lige se her rundt i huset. Det skal indrettes, og det er det jeg vil gøre. Jeg laver nok lige 2 episoder med at indrette det, eller 3, jeg ved det ikke, eller 4 eller 5, ja, nok 3 måske. Højst 4, hvis det er. Ja, men vi starter nede i kælderen. Så jeg tænker, at vi skulle gøre sådan her, så lave sådan en skillevæg. Sådan her. Og sådan der. Så har vi et rum her. Og det vil nok sige, det skal være et soverum måske. Ja, ser vi det måske. Lidt de voksnes rum måske. Sådan der. Og jeg skal også sætte en stol der. Sådan der. Der. Sådan der. Så er der rum der. Så skal vi... Det er det selve stuen. Tror jeg nok det skal være. Jo, så skal vi også lige have lavet noget. Her sådan en lille rum, man lige kan gå ind i. Jeg ved egentlig ikke, hvad det skal være. Det kan være hvad som helst. Hvad som helst kan det være. Ja, toilet måske. Eller det er ret aflangt, faktisk. Men ellers så er det fint nok. Det kan være... Ja. Ja. Så det lader vi lige et toilet, men altså, nu skal vi jo lige... Nu skal vi ikke overdrive alt for meget med tingene. Godt. Så lad os se. Så går vi videre. Det var det andet rum. Og så det her, det var en kæmpe stue. En kæmpe stue. Okay. Heroppe over etagen, der skal vi have bygget noget her. Det skal... Jeg tror kun det bliver en episode. Der skal vi lave et stort rum her. Nej, det skal gå lidt længere ud af her. Sådan der. Må jeg lige se, hvordan det ser ud herfra? Sådan der. Lige øjeblik. Det er bare lige min ven. Han er på besøg hos mig. Vi har overnattet her i nat. Ja, vi skal jo ikke til det, vi har lige gjort det. Så. Ja. Jeg er næsten ikke rørt en måned. Ja. Og det jeg skal lige have noget hurtigt. Jeg kan godt se næsten ikke over, at du får det meget. Ja. Okay. Og det her, det skal også være sådan en seng. Gæsteværelset kunne vi godt sige. Sådan der. Så er der 4 senge til nogle gæster. Hvis jeg har lyst til at komme. Heldigvis fejlen med sengene. Ja. Der er der en fejl. Det er en fejl, de har lavet i Minecraft. I kan godt se, at den holder heller ikke på noget dernede. Her og dernede. Det er kun her i midten. De er mega fede. Men så når man ser her, så holder de på noget. Ja. Yeah. Godt. Så lad os se her, og så går vi ud herfra. Så skal vi nok have lavet rum her. Hvor skal vi have toilettet egentlig? Der. Skal vi have... Her. Sådan der. Ja.
fint. Ja, så skal jeg lige se, hvordan skal vi bygge et toilet? Jeg ved det. Ja, vi prøver bare, ja. Lad os se. Hvis nu vi gør sådan. Lad os se. Jo, jeg ved godt, hvordan man kan lave et toilet. Sådan der, så laver vi lidt toilet her. Så, det er toilettet. En minivogn. Jeg kan til skubbe den. Nå, i morgen. Hvorfor laver du det ikke lige måde? Hvad mener du? For helvede. Der er helt normalt, så er det lige. Ja. Og jeg skal lige hurtigt sove. Så kan jeg også spise mens. Hej! Hold over den der fejl igen. Jeg hader det her. Mega irriterende. Hold vand. Sådan der. What? Nå, det var der, hvor jeg lavede skillevæggen. Sådan der. Ups. Ja. Sådan der. Så skal vi se. Så skal vi bruge en gryde. Og noget vand. Nej, det var håndvasken. Til at vaske hænder i, Benjamin. Kan du ikke se det? Så går man herover og vasker hænder. Og så lavet. Sådan der. Og så er det måske, hvis man gerne lige vil sidde lidt ned her. Så er det fedt. Sådan der. Så falder jeg fandme ned. Ja. Jeg tror vist det er det, men jeg tror jeg laver en til episode med fjernsyn måske eller sådan noget. Hvor jeg sætter fjernsyn op. Det skal lige have gennemtænkt, hvordan jeg lige skal gøre det. Men vi ses i næste episode. Hej hej.